Jeg er her med Christoffer og Andreas og mig selv. Og vi her i dag har besluttet at tage The Bean Bottle Challenge. Og for at stramme det op har vi besluttet at den der drikker vand først har tabt. Og nu når vi står og tvivler om, der tager den først, så er det meget mig, der gør det. For det team. Let's go. Nej, okay, ikke til. Det var ikke. Nu kom. Yes! Yes! Okay, det her det er enten tandpasta eller blåbær. Okay. Close up. Det er fucking epic det der. Ja, det er tandpasta. Ja, okay. Det var kedeligt. Ja. Nå, nu er det Andreas' tur. Du behøver ikke at lave close-up hele tiden. Fucking gay-kamera, mand. Jeg skal have det samme igen. Skal vi have Mike Tyson shit? Okay, det er tandpasta. Nu er det der. Kan du se, om vi kan få det samme? Det smager faktisk ret godt. Det smager tyggegummi. Ja. Nej! Kom nu ordentligt. Nå. Okay, se, nu er vi... Nej. nej! Den tror de frutti. Ja, den tror de frutti. Okay, Tutti Frutti og hvad? Og sursukker. Den der eller den der? Må jeg se? Hvad for en, ven? Hvad for en? Det er de der med ekstra farver, der er penge. Da. Okay, ven i. Oh my god. Sådan. Så er noget klar. Dun. Nu smager den bedre. Tutti Frutti. Tutti Frutti med snot. Okay. En gang til. En gang til. Den er. Den papper. Nej, det papper den her, mand. Så får du det samme igen. Hvor nice. Jeg burde sælge mit snot til mejeriet eller sådan noget. Hvad er det? Bageriet, mente jeg. Er det striktandpasta? Nej, det er blueberry. Det smager faktisk nice. Okay, let's go. Man må ikke drikke det. Fuck, hvor er det ikke, mand? Nej! Yep! Da! Enten er det runde æg, Eller smør eller popcorn med smør. Det er det, lad mig se. Jeg håber, det rådne ikke. Det er dem, der guld og hvide. Jeg skal lige se. Man. Shit. Ikke det kamera. Gud. Popcorn. Popcorn med smør. Hvordan smager den? Popcorn Det smør. smager fucking luksus. Jeg havde lige så min hovedet tur. under. Ja. Ikke på uden med det. Jeg håber, at se den anden reaktion. Hvad er det? Okay. Det er enten kokosnød eller babyblære. Hvordan får man fat i smag? Fuck. Det ved jeg Okay, ikke. hvad for en er det? Det er de helt hvide. Det er helt hvide. Da. Det er enten, prøv lige at se, lummer lige. Det er enten den der, eller den der. Nej, det er kun de hvide. De er helt hvide. Helt hvide. Eller fordi der er to forskellige. Nej, de er helt hvide jo. Begge to. Kom så. Spis den. Det er kokosnøden der. Nice. Er det kokosnød? Er det baby wipes? Det smager ingen delene, men jeg tror, det er kokosnød. Det smager godt. Kokosnød smager ikke så meget. Jeg tror, det er kokosnød. Kokosnød smager ikke så meget. Smagsløg. Det smager lidt af mint eller sådan noget. Jeg har lort i munden. Kom så. Og du gav den samme igen 3 gange! Jeg har lavet så bare, at du har lavet se mig i dag. Det er fisk. Blueberry! Let's go. Nice. Hvad får jeg? Nej! Enten Hundemad eller chokoladepudding. Vil du ikke være sød og have tale? Okay, hvad var det? chokolade eller chokoladepudding eller hundemad. For God's sake. Og hundemad igen.
Må jeg smøre det? Spaldort. Uddøbte. Uddybte. Smager fisk næsten. Kom nu med. Okay, De to. så er de to. Let's do this. Nej. Hvad er det? Fik du lige frutti igen? Nej, hvad er det? Jo, tog de fuld igen, ja. Hvad? Ja. Hvorfor skulle der på en blå? Ja, jeg tror Ja, det den er der. frutti. Ja. Ja, jeg tror det er frutti. Okay. Så inden den er... Tog de frutti eller? Stinkende sokker. Den der eller den? You decide. Okay, jeg stoler ikke på nogen af dem. Syv sukker højt. Du må gerne holde dig fra næsen, bare ikke drikke vand. Jeg tror, man også fik lugte. Eller nej, man må ikke komme... Nej, man må ikke holde sig fra næsen. Det der. Nå! Så vi kan hurtigt. Videre! Hurtigt. Få noget dårligt. Du har fået en grøn. Den der. Fuck. Enten er det her pære, ikke en elpære, men pære. Eller Fuck smager en elpære af. eller Christoffers snot. Vil du snart igen? Ja, det er Må jeg krølle på næsen? Jeg kan smage sokkerne heroppe. Har du givet op? Så sæt dig ned igen. Kan du klare det her? Let's go. det var griner. Oh fuck. Enten rådden æg, eller også kan det være det der popcorn ting der. Ja. Du lugter fucking peber, mand. Man vil lugte hele det over. Peber i den der. Det er svært, hvis jeg får. Men det lugter den der hyldemad og alt det Okay, der. okay. Rådden æg eller popcorn. Ja. Smør popcorn ellers. Jeg kan Rådden æg. det er spyttet ud. Shit, mand. No. Fuck. Er du okay nu? Måske. Vi ved det ikke. Yuta. No. Sit that down and let me try this. Den peger på mig. Ja, okay. Det er den orange. Nej, what? Nå, ja. Okay. Og det er de lyseblå, er det ikke? Nej, det er det orange. Hallo, prøv at se, hvad der står der! Okay. Det er enten, ja. Tandpasta eller blueberry. Tandpasta. Det er sgu da bare fedt. Ja. Det er den mest lækre, Er det de blå? Ja, det er jo, ja. Det er slet ikke, du kan gøre det her lige nu, hva'? Meget gerne, ja. Tandpastaen. Blueberry. Shit, mand. Hvis I får den rådne æg, ikke, så er der kaster jeg op, mand. Jeg var lige ved at gøre det før. Snot igen. Oh my god, snot igen. Den er der. Ja, jeg... Motherfucker, I don't need glasses. Ja. Snot igen.
Ej, kæft, det griner. Du er rigtig uheldig. Faktisk. Det er også. Jeg kunne få hundemad, råd æg. Imens han græder, så skal du... Fuck, det er den samme. Det er den samme. Hey, kig over. Andreas, kig over. Jeg skal ikke spytte det ud. Kig over. Ja. Fuck. Ja, det var snot. Giv mig den fucking jul, mand. Så må du, hvordan jeg har det. Godt. Det blev orange. Du skal have den samme som os. Du skal have en samme som os. Hey, jeg vælger selv. Okay. Hvad for en af det? Ja, det er ikke de der, men det er de andre. Belle. Fuck it. Snart. Nå. Er det pære? Det smager af rød peber, det her. Ja, tror, det er nok. Det er snot, ja. Oh. I må jo se. Kæft, det er så klamt ud. Jeg kan ikke sluge det her. Jeg tror, hvis det ligner også snot. Slut det hurtigt. Det gør jeg. Okay, videre. Fuck it. Så kameramanden skulle sige, jeg kan stoppe over det. Det smager lidt sådan af bussemand og rød peber. Det smager af rød peber. Ja. Få det op. Yes. Okay, det fucking her er lime eller græs. Hvad var det? Lime eller græs. Jeg var i græs. Det smager ikke så godt overhovedet. Det smager sgu da super godt. Er det græs igen? Lime. Græs med feta. Jeg håber ikke, jeg får fucking opkast og kaster jeg op. Ej, jeg håber egentlig, jeg er med feta. Slå den ordentligt. Ja, vel. Det ved jeg griner. Så det er rigtigt at høre mig. Igen! Oh my Jesus, skal jeg snot igen, mand? Nå, heldigvis. Puha. Hvad var det? Er det pære? Ja. Det er pære. Baby wipes. Eller coconut. Ej, jeg tror, jeg det blev kokosnød den her gang. Ja, det fik også coconut sidste gang. Ja. Så er det baby wipes. Det er kokos. Fuck nej. Du skal have rønne, ikke? Det er svært, du skal have rønne. Tag det selv. Okay, det var. Det er rønne, ikke? Rødæg eller popcorn? Det bliver rådnæg. This is the final. What? Nej, det er det. Jeg kan på det rådnæg. Så får du det i fjæset. Jeg bliver god til at gætte, så... Snart der Smart ingen nok. taber, så slutter vi. Er det rønne? Det var... Ej, fuck, man, det var popcorn! Bare sådan en helt skål af det. Wow. Nej, fuck! Enten er det Tutti Frutti eller sok. Stak. Fuck my life. Jeg håber, det er sok, man. Nej, det er ikke popcorn. Er din smagsløg forvirret? Jeg tror, eftersmag. Lad være. Stop. Røg sok. Eller Tutti Frutti. Kom, Tutti Frutti. Det bliver rød og sukker. Jesus, tak. Nå, okay. Hvad bliver det? Orange? Eller hvad? Jo, så det er snot. Eller pære. Jeg tror, det bliver pære. Okay, Det er den der. den der. Det er den der farve, ja. Ej, for helvede. Snot igen. Er det snot igen? Skud hurtigt. Det er sgu meget fedt. Nej, Jo. nu. Jeg kan ikke tage det der æg længere. Hej, venner! Motherfucker.